Yes, her har vi Brasilien. Det er det femte største land i verden. Dens areal er på 8.514.877 kvadratkilometer. Det er et meget varieret landskab, hvor vi har Amazonas i nord, og i den sydlige del har vi bjerge og savanneområder. Det er en meget lang kystlinje, de har i Brasilien. Den er på 7.367 km, og de har et tropisk klima, hvor der er meget lille forskel mellem sommer og vinter. Hovedstaden er Brasilia. Den ligger cirka i midten. Den er opbygget i nyere tid. Den er opbygget omkring 1960. Der bor cirka 195 millioner mennesker i Brasilien. Hovedsproget er portugisisk, men der tales også spansk, engelsk og fransk i landet. Der er op mod 200 forskellige sprog i Brasilien, da der også er en masse forskellige indianerstammer i landet. Så nu kommer vi til demografien. Der har vi en X-akse i bunden og en Y-akse oppe på toppen, hvor på X-aksen er der, hvor mange procenter der er af den forskellige aldersgrupper, som man ser på Y-aksen. Brasilien har en lille dråbeformet befolkningspyramide, hvilket er tegn på, at der har været en stigende befolkningsvækst, hvor det nu bliver ældre, og nu fødes der mindre børn. Regnskoven ligger i Amazonas, er under kæmpe pres for industrien. I år 2005 var det samlede areal af regnskoven reduceret med 20% fra det oprindelige. I dag er regnskovens areal reduceret med ca. 1,5% om året. Årsagerne til den stigende regnskovsrydning skyldes blandt andet den omfattende minedrift, landbrug og kvægdrift. Brasilien har den anden største okse- og kvægproduktion i verden. Brasilien er i dag en multietnisk nation, hvor der er en udbredt forestilling om, at der ikke foregår racediskrimination. Det moderne samfund afspejler desværre stadigvæk kolonitiden, hvor der var en skarp opdeling mellem det hvide og det sorte, der var importeret fra Afrika. Og nu kæft derovre, altså. I dag er slavernes efterkommere fortsat det dårligt stillede i landet. De hvide udgør flertallet i Brasilien, og samt de har det største politiske poster samt det største rigdom. Så de hvide er det socialt set mest eftertragtede. Brasilien er det land i Sydamerika, hvor der er størst forskel mellem rig og fattig. Dette kommer specielt til udtryk i en stor andel af befolkningen lever i slumområder, 25%. Fordelingen af jordområder er også meget skæv, da 1% af befolkningen ejer 46,2% af jorden. Der findes i øjeblikket i Brasilien 4 millioner jordløse landarbejdere. Brasiliens industri er i dag består meget af landbrug, og service og industri. Udover det så har de en kæmpe økonomisk vækst for tiden og betegnes som det 5. største økonomi i verden. Selvom økonomien er vokset, er der fortsat stadig kæmpe stor ulighed, hvilket som sagt tidligere, at der er omkring 25% af de befolkninger, der bor i byen, der bor i slummen. I år 2014 har Brasilien fået verdensmesterskabet i fodbold. Det har samtidig skabt kæmpe store sociale spændinger i de forskellige områder, hvor de er blevet nødt til at tvangsflytte visse indianere, som skulle der bor omkring stadion. De fleste brasilianere er uforstående over, hvorfor de har påtaget sig værtskabet, da det koster utrolig mange penge, og de stadig har store spændinger i den sociale ulighed, fordi der er mange folk, der lever under fattigdomsgrænsen. Man må konkludere, at selvom Brasilien er et land i utrolig stor vækst for tiden, har det stadig kæmpe, massive politiske udfordringer, da de har ekstrem fattigdom i landene, men samtidig også en meget lille, rig elite.